skal jeg spise snøfler? Tre, to, 1, go! Hyve snøfler i en bunke, klippet op. Jeg spiser uden hænder. Kom så! Afløbsrens. Det er en hot sauce. De har givet mig penge. Ruglassen fra busstationen læser en reklame op. Jeg spiser 3 snøfler med hot sauce. Er du klar til at tage dine små sløj til næste niveau? Mød Afløbsrens. Den eneste hot sauce, der er så stærk, at du kommer til at affylde. Men heldigvis er den lavet til mennesker. Slow motion scene happen. En ret kilde saks. Det svarer liv i alt. Selv dine favoritter. Snøfler med hot sauce. Det er den perfekte balance mellem sødt og stærkt. Kun for de mureste kan du klare varmen. Det var meget godt, var det ikke det?